Er der nogen, der ikke kan finde ud af sten, saks, papir? Stræk i hånden op. Er vi klar? Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Så er der finde... Er I klar? Er I klar? Sten, saks, papir nu! Okay, okay. Du var ved alligevel. Okay, finale! Sten, saks, papir, nu! Ej, hvor er det ikke. 1-0. Sten, saks, papir, nu. Ah. Er det? Er det? Er det? Vej på ultimat. Yes. Round 2. Sten, saks, papir, nu. 1-0! Du har bedet parenting. 3, 2, 1, GO! Nu er det de langsomste til at løbe. 2, 1, GO! How could this happen to me? Og du var simpelthen den langsommeste. Du var den hurtigste langsommeste. Hurtigste langsommeste. Jeg tager det her så. Sådan. How could this happen? Oj. Damn, it feels good to be a gangster. Tillykke med. Åh, oh, den rammer! Åh! Oh. Åh! Oh. Åh! Oh. Tal mellem 1 og 50. 9. Nej. 25. Nej. 13. Nej. 30. Nej. 23. Nej. 21. Nej. 6. Nej. 42. Nej. 41. Nej. 4. Nej. 12. Nej. 36. Nej. 5. Nej. 13. Nej. Om igen. 8. Nej. 3. Nej. 11. Nej. 44. Nej. 50. Nej. 27. Nej. 47. Nej. 13. Nej. 29. Nej. 2. Nej. 21. Nej. 37. Nej. 1. Nej. 2. Nej. 3. Nej. 48. Ej, stop med det. Nej. 6. Nej. 7. Nej. 8. Nej. 9. Nej. 15. Nej. 20. Nej. 10. Nej. 13. Hvad er nej. 41. Nej. 39. Nej. 23. Nej. 25. Nej. 17. Nej. 18. Nej. 28. Nej. 37. Det tror jeg ikke, jeg har givet på. Nej. 2. Nej, nej. 36. Oh my god. Nej, no. Nej. Jo, jo. Nej. Nej. 16. Nej. 47. Nej. 19. Ja! Så er det her. En. Go. Nej, ud. Hvis der er en, der ligger sådan nede foran muskvart. Ja. Hey, husk mig der. Okay. I har den. Hold den. Er vi ikke ude? Kommer I til at vinde? Hvem kommer til at vinde af jer to?
Hvad siger de 20-turen? Der er også nogen, der bare vejer et eller andet. 20-turen? Hallo, er Nicky ude? Ja. Nej! Okay, reglerne er, hvis man vinder, så sætter man sig her, og så er det den, der sidst sidder her, der vinder. Jo længere bagud man er, jo større chance, fordi man kan blive træt. 3, 2, 1, go! Det sagde sprøt. Hvor jeg skulle bare sidde her. 1, go! Oh shit! Kom! Der bliver løftet. 3, 2, 1, go! Yes, næste. 2, 1, go! Begge. 1, go! 2, 1! Kan du ikke sige go? Oh! Okay. Er du ikke noget, hva'? Jeg skulle lige sige, er du ikke noget? Jeg tror bare, spænder mod en der. En. Go. Okay. Du er bare i gang på en, for en svær nok. Han har snart kørt træt, I har en chance. En. Go. Nej, det er ikke det. Det er stående. Kom nu! Hvis du kan også spille her. Ja, godt det der. 2. 1. Go. How could this happen to me? 3, 2, 1, go! Jeg har bare sikker her. Nu må jeg vinde den der. Nej. Oh, okay. Okay. 2, 1, go! Oh shit. Den polo! Okay. Okay, bror. 1, go! Okay, ja, kom nu! 3, 2, 1, go! Han ligger sgu da også kæft til sådan. Nå, okay, så er det vel en nummer. Du vandt. Han vil ikke have det. Og så tager lige den der venstre. Jeg synes. Tak. Sten, saks, papir, nu! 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 Sten, saks, papir,